Kom så, Jesus! Jeg fik det på snap. Kom nu, Jesus! Jeg døber dig! Jeg døber dig, Hjalte Hansen! Prøv selv at hoppe i, mand! Det er fucking koldt! Det er koldere end sidst, Chris! Chris, prøv selv at hoppe i! Fuck, det er så ulækkert ud derinde. Han gør det sgu igen for satan der. Den bøsserøde. Kom så, Hjalte! Ja! Ned og væk for satan! Kom så, Jesus! Shit, motherfucker! Ja, der var så lige en mongol, der hoppede i vandet der. Nu har man fået slugt af den lort. Han var fucking god.